Drenge, hvor fanden er I? Drenge, hvor fuck er I henne? Hvad fuck laver I, drenge? Drenge! Løb den anden vej, mand. Hvad laver I? Hold du kæft, og slå kameraet. Hold da kæft, cut! Drenge! Cut! Så har vi fundet forerne. Vi kan se herude, ikke? Det der sorte får, det er bare racistisk, for de bliver bare mishandlet herude på lægen. Men vi skulle fundet forerne. Så nu vil jeg lige prøve at fange det. For, der er ævler. Ja, det kommer tættere over nu. Jeg tror, ham manden er hjemme. Drenge, vi er flygtende. I flygter nu. Denne vej. Du skal fandme vente, Rik. Så prøv lige at komme derind. Jeg tror fandme dig. Så har vi fandme lige set en pink Fiat Punto, eller hvad det er. Og så holder der kraft dig også en Ferrari derinde. Prøv lige. Kom her. Hvorhen? Heroppe, Rone. Hvorhen? Rone, heroppe, Rone. Øj, den er flot. Rone, heroppe. Øj, den er hurtig. Kan du se en, Jeg Rone? kan fandme godt se. Shit, den ser stærk ud. Jeg tror, den har mange hestekræfter. Og hvad er så den hvide derovre, eller den Fuck, lyserøde? jeg kunne godt døbe penge i den der, mand. Ja, det er den lyserøde, den der tager. Ja, den er fandme lækker, mand. Oj. Drenge. Niklas, Nå, han prøver at skal vi blive komme mig videre? Der er det fyrtårn. Hvad så, drenge, hvordan har I det? Det er fucking hårdt. Vi er lige også ude ved den her fucking forjagt. Jeg fatter ikke, hvorfor den her skole har fået så mange trapper. Det er ikke så godt, Niklas. Du dør fandme. Du kan se din livslinje, den går her. Ja, det Det betyder... jeg tror, vi startede, du. Jeg tror, vi startede. Nå. Er det startet? Hey, dude. Nå, men... Ja. Det var så første episode af Sjov med får. Jeg håber fandme, I kan lide det. Jeg håber sgu, I kan lide det. Vi kunne lide det, fordi vi søger 4 likes. 4 likes Det er på det, den her video. så er det... Så laver vi en ny. Ej, nu I bliver nødt til at stoppe nu. Kraften må gå væk, men Du det kan får I ikke gøre kraftet med af. Det Ud kan med I jer. selv gøre bagefter. Tak. Godt. Har du stoppet den, eller hvad? Jeg ved ikke, om jeg tænder. Ja, det skal jeg lige. Ja.